Julie Rasmussen. Længe har jeg gået rundt og tænkt på, at jeg vil have dig som min bedste veninde. Det er mit højeste ønske. Jeg har tænkt på, hvordan jeg skulle spørge dig, og så er den bange for, at du siger nej. Men nu så jeg den her sang, som fik mig lyst til at skrive det her. Nu skal jeg bare sende den til dig. Men Julie, vi har så mange minder. Hver af dem uforglemmelige. Når jeg er sammen med dig, er jeg mig selv, og du gør mig lykkelig. Jeg holder rigtig meget af dig, selvom jeg ikke siger det eller viser det. Det må du sgu undskylde. Du er den bedste, sødeste, smukkeste og ikke mindst den ægteste veninde, jeg har haft. Uden dig ved jeg ikke, hvor jeg havde været nu. Jeg skylder dig alt. Du har troet på mig, når jeg ikke selv troede på mig selv. Jeg kan fortælle alt til dig. Den aften hjemme med mig, da vi lå i teltet, lå vi bare og snakkede om alting. Jeg var så lykkelig. Jeg er så lykkelig. Jeg er virkelig en heldig pige at kende dig. Og du er den bedste pige, man i verden kan ønske sig. Og jeg ønsker ingen andre end dig. Vi har været bedste venner, og når jeg tænker på det, så bliver jeg helt varm med glæde. Jeg ønsker, at jeg kunne lave alt om, så vi stadig var bedste venner. Så ville du snart have været det i et år. Men nej, så selvfølgelig er det ødelægge det hele. Jeg hader mig selv for det, men jeg er bare glad for, at vi stadigvæk er lige så gode veninder. Du ved alt om mig, og jeg har vist dig, hvem jeg virkelig er. Og du er den første. Du er den første, jeg faktisk viser det til. Og jeg er så glad for dig. Hvis jeg var en fyr, vil jeg sige det her. Du er drømmepigen, jeg har ventet på. Pigen, jeg elsker, og jeg vil leve resten af mit liv med. Nu er jeg ikke en fyr, og jeg kan ikke rigtig spørge dig, om vi skal blive gift. Jeg kan spørge dig, om du vil være min veninde for evigt. Du er den bedste. Har det altid sjovt i dit selskab, og når vi er sammen, forstår ingen vores humor. Al den tid, jeg bruger med dig, vil jeg ikke for noget i verden ændre. Jeg har altid lyst til at være sammen med dig, og tro mig, det har jeg ikke ved alle. Om vi så skulle gøre noget, vi hader en hel dag, er jeg sikker på, at vi vil have det sjovt i hinandens selskab. Vi kan alt og intet sammen. Jeg har ikke skrevet særlig meget, nu kommer spørgsmål. Søde, smukke, dejlige, fantastiske, rare, vidunderlige, ubeskrivelige Julie Rasmussen. Kunne du tænke dig at være min bedste veninde igen? Det håber jeg inderligt. Din pige. PS. Jeg elsker dig. PS. Her kommer en sang om dig og mig.